Ja, mit navn er Kasper. Jeg er nede for at lave hårtransplantation. Hernede i hårtransplantation i Istanbul. Det har været en god oplevelse. Lidt hårdere at komme igennem på kroppen. Ja, jeg synes lidt, at det gør det lidt nemmere, end det føles, men det er selvfølgelig en god følelse, når man er nede og færdig. Ja, sådan, vi har boet dejligt tæt på hoteller, og rigtig fint hotel, og Istanbul virker som rigtig fint og seværdig by. Det kan måske med fordel tage nogle dage hernede før og se lidt af byen, inden man skal transporteres, fordi det kan godt være lidt hårdt efter, og man er lidt medtaget, og ja, man vil egentlig gerne bare hjem, efter man er færdig med det her. Så er man jo færdig med det, man er kommet for. Det kunne måske være bare ordet og tage ned noget før, og så opleve Istanbul, inden man bliver transporteret. Alt en god oplevelse. 大家好，我叫张悦，这次来伊斯坦布尔执法。总的来说，这个经历还是非常好的，比我想象的稍微辛苦一点，因为可能打麻醉的时候会稍微有点痛，但整个过程还是非常美的，他们的服务也是非常好的，然后他的这个执法的地点也是非常市中心的，然后酒店就在隔壁。 所以总体来说，整个经历是值得推荐的。然后他们的价格也是非常吸引人，所以还是可以值得推荐过来，是吧？